Jeg hedder Pia, og jeg er redaktør på Lokaljournalen på Nordfyn. Nu har vi igennem 4 år skrevet i tusindvis af historier. Her er vores. Jeg har valgt at have min annonce i Lokaljournalen, fordi jeg skal op til en eksamen, og så ved jeg, at Intersport de har en god aftale. Jeg vil gerne have fat i alle de nybegyndere, der løber rundt i de forkerte sko. Okay, nu skal jeg vinde. Den siger jeg. Okay, okay. Og det vil så også sige, at I har jo et apparat stående inde i butikken til det samme, ikke? Jo, det er præcis. Det er godt, at vi er nødt til at have den større, når vi skal tage bylderne, fordi ellers så bliver det måske sådan noget... Det er jo det. Ja, så står der bare Lars. Ja, det får jo den måde, at lige starter med at spørge, om hun har prøvet noget løbbånd før, fordi ellers så skal hun jo lige prøve det før. Hvad det vil sige? Jamen altså, jeg vil sige, efter vi fik vores løbbånd hernede, og vi fik gjort folk opmærksom på, jamen hvis du skal have en ny en, når du lige starter op, så synes jeg, det er en god idé. Vi lige får det testet, for at være sikker på, at vi også sælger kunden den rigtige vej. Ja. Og det er jo så også derfor, at det er noget, du får flere på til din eksamen, ikke? Ja, det er. Og det har hun jo prøvet før. Ellers vil hun gå lidt sjovere. Nå, det er jo ja, så vil det være sådan noget... Ja, det er sgu nødigt. Jeg synes, det må være. Vi ser, at hun skrev til mig, ja. Hvad var det? Ja, hvad du skrev? Ja, jeg kan ikke rigtig. Det er helt åben mund. Jamen, sådan sagde jeg så hele aften. Det kan ikke være for det. Nej, det kan du ikke. Det var rigtig, rigtig sjovt. Jamen, han må have hygget sig. Det er det, jeg lover dig, vi tror altså. Ja, sko, sko. Tænk tilbage, da jeg startede i branchen, og sådan skarret ud og klæbet op, og så var han jo sat mig siden op, og så synes jeg, fanden. Og selvom vi så laver det hele på computeren i dag, så vil vi stadigvæk gerne se det i print, så vi kan se, hvordan det ser ud overfor hinanden. Så i løbet af de næste par dage her, så bliver der fyldt op her med siderne efterhånden som vi får dem lavet. Lige nu der er det tomt, og det er fordi, vi har lige udgivet avisen. Nu starter vi på en frisk. Jeg står for alt det grafiske arbejde og alt det tekniske, at sætte siderne pænt op. Når Pia er færdig med at sætte sine artikler ind og sådan noget. Og så sender jeg dem til trykkeriet. Jeg sender alle siderne enkeltvis som pdf-filer til trykkeriet. Og så går der et par minutter, så kan jeg gå ind på en hjemmeside, hvor jeg kan se alle siderne og gå ind og kigge efter, om der skulle være nogen fejl eller noget. Og hvis der ikke er det, så trykker jeg godkend, og når jeg har gjort det på alle siderne, så går det i trykket. Skrivende medarbejder. Jeg har ikke været her så længe, og det er egentlig slet ikke mit fag, men det er meget sjovt, og det går da også sådan nogenlunde. Det er lige med at finde emner og så videre, men det gør vi jo så i fællesskab, Pia og jeg. Og nu her i næste uge har vi jo sådan noget motionstema, det er jo ligesom op i tiden. Det skal jeg jo så prøve at skrive lidt artikler om, så det kan matche de annoncer, vi forhåbentlig får en hel masse af. Jeg hedder Henning, og jeg er gift med direktøren, og så er min primære opgave her i firmaet, det er administrationen, pas telefoner, regnskaber, alt foreløbet, pas kunderne, når de kommer ind ad døren. Lokaljournalen, det er Henning. Ja, vel, en generalforsamling. Ja, hvornår skal det være til? Okay, onsdag den. Det må blive den 15. februar. Ja,
så er det fredag, og vi har hundetravlet, men der er kommet sne for første gang i år, så vi skal ud og se, om der er nogen, der kører i grøft. Så det var alt for den gang. Pia Lokaljournalen, Norfolk.